Henny. Hvad siger YouTube, mand? Hvad står YouTube? I dag er vi på skolen. Det er vores klub. Ja, smukke dejlige klub, Der er et bil. Hey, møglave. I er folk, der ikke ved, vi filmer, vel? Og nu er jeg deroppe igen. Hvad fanden tror du ellers, jeg vil lave med den her ting? Spil på den. Fuck, Jone. Men gå rundt med den sådan her. Ja, ja. Hvad spiller du på den? Din hånd. Smukke dildo-hånd. Ja. Det er ikke nogen, der så det der. Nej. Jamen. Skal vi gå videre, eller hvad er det? Så gå videre. Så har vi gyngen, hvor der er en fra min klasse, der brækker kravben på. Ja. Ja, fuck, hvor fedt. Tak. Der har vi den ødelagte cykel. Den er ødelagt. Der er free running. Jeg vil ikke komme op. Prøv at se, hvad jeg gør med den her i min hånd. Skal I klar til at skærmen ryster, ikke? Tina. Stop. Du kan ikke gøre det, mens du filmer. Det bliver så en dårlig kvalitet på serien. Men du kan filme mig, mens jeg gør det. Og så filmer mig bagefter. Ja. Jeg skal bare lige være sikker på, at jeg kan hoppe over den. Hule. Jeg skal bare lige være sikker på, at jeg kan hoppe over den. Kan du sagtens? Det var lige derovre. Fuck, gjorde det min tog? Er du klar? Ja. Det må bare ikke gå galt, det her. Og jeg ved godt, jeg skulle efter det der med rullefald. Kom jeg i tanke på sent i går. Nu er det Jonathan. Skal jeg også klar, det skal jeg også lige. YouTube-serien er klar. Regner jeg med. Wow, undskyld. Er du okay? Ulala. Okay, Jonathan han tager over. Jo, igen. Hula. Det ser så, jeg kravler den op der. Det skulle komme nemt. Nu kan jeg kun gøre det. Der er en det. mand i dag. Det bliver til... Nej, Jonathan, han skal være en mand i dag. Jeg er allerede en mand, jeg har en pik. Nej, det er dreng. Vi skal hoppe over en... Hvis man har en pik, så er man en mand. Okay? En dame. Ej, men der skulle da en dreng. Hula. Man hopper over brændenælder. Og se selv, den der brændenælder vil jeg hoppe over i dag. Okay. Jeg ved lige her. Brændenælder. Det er kraftigt med engang brænde. Blop planter! Man skal vinde sådan der. Sådan der. Se. Det er, hvad jeg kalder brænde over. Og jeg gider ikke til at gå op, for jeg er kun sort på. Se. Jeg er en mand om 3, 2, 1. Jeg duer! Jump! Ej, jeg duer. Og ja, det er ren håndkraft, at jeg holdt mig henne der. Hvad er sådan en bille? Nej, det skulle da ikke en bille. Det er en... Det er sgu en... Hvor fanden blev den af? Så freaking bille! Men så er der et bænkebider eller en crap. Nå, en bænkebider. Lene det. Hvorfor hedder det en bænkebider? Der er sgu da ikke mange på den her bænkebider. Hvorfor bider de så ikke i den? Hey, nogle gange har du lagt mærke til, at der faktisk er et over. Så det er lige... Nu er jeg en bænkebider. Njam, njam, njam. Ja. Vi holder igen. Tak.
næsten igen. Det er blitz. Man må ikke blitz på. Det er ikke blitz, det er lyn. Det hører sgu da blitz. Og nu er jeg kommet. Hvor er det så bare lyn?